til at starte med, så kan jeg tilslutte mig rigtig meget af det, som Emma og Maria også siger. Men noget af det, som jeg fokuserer rigtig meget på, det er, at vi prøver at tænke på tværs. Tænke nogle af de enheder, vi har på nuværende tidspunkt sammen. Kan dagtilbud bidrage med noget i skolen, og kan skolen bidrage med noget i dagtilbud? Behøver man for eksempel at have en skole, som Stestrup skole her, som en enhed, og så et børnehus lige på den anden side af skolegården, som en anden enhed, med 2 ledelseslag? Kunne vi få mindre bureaukrati? Kunne vi fjerne nogle af alle vores ledelseslag, lave måske en mere flad struktur, og i højere grad tænke på tværs mellem skole og dagtilbud, men også inddrage kultur- og fritidsområdet meget mere. Så i min gruppe snakker vi også rigtig meget om frivillighed. Kan vi inddrage frivillighed på skole- og dagtilbudsområdet i højere grad, end vi gør i dag? Ikke at de skal ind og overtage nogle af de sådan, pædagogiske opgaver, men er der andre opgaver, hvor at spejderne for eksempel kan komme og lave noget i daginstitutionerne, være med til at lave bål, bage snobrød og sådan nogle ting, så der bliver frigivet nogle ressourcer til det pædagogiske arbejde. Så er jeg meget fokuseret på det her med, at vi skal ikke bare rulle én løsning ud over hele kommunen. Holbæk by er én ting, Stestrup er en anden ting, Knabstrup er en tredje ting. Derfor bliver vi nødt til at tænke forskellige modeller forskellige steder. Men også, at vi er nødt til at se i øjnene, at vi har et faldende børnetal, og vi bliver nødt til at se på, om vi bruger ressourcerne på den bedst mulige måde. Jeg tror, at vi bliver nødt til at have nogle større enheder, måske også nogle større distrikter, så man den vej igennem kan få noget mere sparring i sit arbejde. Men jeg tror ikke, der er nogen tvivl om, at vi bliver nødt til at se på, om vi har nogle enheder, som er for små. Er der noget, som du tænker, at det her virkelig overraskede mig? Jeg ved ikke, om det var overraskende, men jeg havde jo suverænt den bedste gruppe af alle. Det er jeg helt sikker på. Altså, alle de løsninger og alle de muligheder, som min gruppe kommer op med, det er helt sikkert noget, som vi kan bidrage videre med i processen. Jeg var egentlig rigtig, rigtig glad for, at min gruppe, selvfølgelig sidder man, lidt som Maria også sagde, og har nogle særinteresser, som forældre, eller hvis man kommer fra Stestrup, så vil man jo selvfølgelig gerne have, at man beholder børnehuset og Stestrup skole, men man er også klar til at tænke visionært og sige, men altså, at det vi gør godt nok, hvad gør vi fremadrettet? Og så lige en sidste ting, som jeg også tager med mig fremadrettet, det er, at vi bliver nødt til at lave noget, der er holdbart den her gang. Vi snakkede skolestruktur for 3 år siden. Vi var ikke visionære nok. Vi gjorde ikke det, der var nødvendigt. Det bliver vi nødt til at gøre nu. For hvis vi ikke gør det nu, så skal vi sidde og have den her diskussion igen om 3 år. Så måske skal potentialet ikke hedde 21 millioner og 2% af de 1,2 milliarder. Måske skal det i højere grad hedde 4%, så vi tænker længere ud i fremtiden.